Har du nogensinde taget et super svært valg? Ja, måske. Har du nogensinde prøvet at tage 50 super svære valg lige efter hinanden? Det kunne i hvert fald være det, vi er ude for i dag. I dag skal vi nemlig prøve at spille Pick a Door. Forestil jer to døre foran jer. Den ene er vejen ud til frihed, og den anden er død og pinsler. Og lige nu står vi herinde i spillet. Og som I kan se, det allerførste, den smækker hovedet på os, det er, at vi kan få ekstra walk speed ved at spille hver fjerde time. Fair nok, tak for det, mate, tror jeg. Som I kan se lige nu, så er der en masse døre foran os. Og det essentielt går ud på, det er, at man skal vælge 50 forskellige døre, ikke også? Bum, det kan man sagtens gøre. Vi kan faktisk vælge at reveal alle dørene og tage et screenshot. Måske kommer vi igennem på det. Som I kan se, så er der nogen, der er i gang med at klare det. Og jeg ved ikke, kan man dræbe alle? Hvad koster det? 200 Robux. Ved jeg, vi skal lige have dræbt alle og starte fra en phrase, ikke også? Bum, alle dræbt. Fungerer det? Nej. Okay, det fungerer super. Fordi, så det vi skal gøre nu, det er bare, at vi skal følge alle andre, der er i mappet, okay? Åh, boy, kom nu. Hvorfor er der nogen, der er hurtigere end mig, man? Jeg kan jo ikke følge med, når det er, at de skal være så hurtige. Men vi bruger alle, der er inde i banen her, som sådan en slags, kan man kalde det, guideline til, hvor vi skal hen og så videre. Der er sikkert nogen herinde i mappet, der allerede har skrevet ned, hvor de skal hen af. Vi har en speed lige nu på 19. Jeg har ingen anelse om, hvad det betyder, ikke også? Sikkert, hvor hurtige vi er. Nej! Revive! Vi bliver nødt til at revive! Vi har tog den forkerte dør, mand! Eller vent, vent. Okay. Så når man har... Nej, så racer den ned den! Hvad mener den? Nej! Men når man har valgt den rigtige dør en gang, så sker der det... Hvem tager? Det var den forkerte. Men så sker der det, at man så dør man ikke. Så ser man den åbenbart hele vejen. Det giver rigtig, rigtig god mening, ikke også? Hvem tager den næste? Vi står en hel bande her, ikke også? Hvis det kommer et stykke, hvor det er, at folk ikke går videre, så kommer vi til at dræbe alle. Og så bare revive os selv. Er det ikke en god taktik? Det kan ikke også selv der. Og spillet her er faktisk så pay to win-agtigt, at ved hver evig eneste dør. Hvis det jo er i tvivl om, hvad for en dør du skal tage, så er der lige så, du kan skip. Ja, hvis det ikke er pay to win, så ved jeg ikke, hvad det er. Men man kan reveal alle døre i 30 sekunder for 200 Robux. Det er ikke rigtigt, om jeg har lyst til. Hallo, man. Man kan også købe tid. Hvad koster at købe tid? At 60 sekunder for 100 Robux. Eller træk 60 sekunder fra for 100 Robux. Spørgsmålet er, om man kan komme forbi her. Okay, det, jeg er jo tæt på at dø, det er, man. Så er det. Men spørgsmålet er, om man kan komme forbi nogle steder. Det tror jeg ikke rigtigt, man kan. Man kan købe en speedcoil, electrocuter. Hvad er det for noget? Vi kan tase andre, mand. Det kommer 100 pt. 300 Robux. Det kan godt være, den kostede rimelig mange Robux, ikke også? Men det var helt klart. Prøv lige. Ja, vi kan tase andre forhåbentligvis. Kom nu. Tase. Nej, hvor er det... slap af, det larmer alligevel, mand. Så ud over en electrocuter, så kan man også få en bombe, ikke også? Jeg tænker, hvis vi nu placerer et bombe... Nej, hvor er det dumt. Jeg er mere fan af bombe end noget andet, mand. Nu er der tid på, hvor hurtigt I skal finde den rigtige dør. Nej, vi er døde. Okay, hvad koster 50 Robux? Jeg tror godt, jeg kan løbe tilbage, også. Men det er essentielt, hvad det er. Det er et spil, hvor folk de hader en, fordi man kører alle mulige game passes. Eller, de hader kun mig, også? Det er kun mig, der kører game passes. Så det er jo dumt, vi døde ved. Vi dør heldigvis ikke mere. Men vi kunne jo vel lige og gøre sig alle andre dør. Nej. Nå. Okay, jeg håber seriøst, der er nogen, der hader mig. Fordi jeg hader lidt mig selv for det her. nej. Torden, hvorfor gør du det der? Det er jo brutalt. Ja, er det. Vent, jeg har jo en killing machine her. Fordi hvis jeg vælger at tase ham, der ikke også... hvorfor kan jeg ikke tase ham? Hallo, tase? Hvorfor fungerer det ikke, man? Jeg vil gerne tase ham, der foran mig, man. Okay, jeg taser ham. Jeg tror, jeg taser ham nu. Det kan godt være, han står op. Han kan ikke bevæge sig. Og så bare sætter en bump. Nej, hvor er det brutalt. Altså, jeg tror, nogen gange hedder mig. Så hele ideen er jo med det her, at vi skal kunne finde alle dørene. Hvis vi nu vælger at sige, prøv at reveal alle døre, fordi vi har 5 minutter eller noget den stil, ikke også, til at komme ned i den anden ende. Og det når vi aldrig, hvis det er, at vi ikke cheater en lille smule, ikke også. Så okay, to den der vej. Jeg har allerede mistet. Jeg har allerede mistet, hvor vi skal hen af, man. Om jeg lige købte 10 sekunder mere, måske gjorde jeg lidt det. Måske gjorde jeg en lille smule det. Men nu kan vi altså komme herhen til kisten og være totalt pay to win, ikke også. Vi kan da stå her ved den sidste. Bare vente på folk. Okay, vi går lige sådan her. Så kan vi se vejen. Og prøv lige at se. Nu er der folk, der bare står og venter her. Især dem der, ikke også? Bare bliver totalt destrueret bomber. nej, det må være forfærdeligt for dem. Der kommer bomben!
Hvis jeg ikke har tømt serveren inden episoden over, ikke også, så har jeg ikke gjort noget rigtigt. Så er noget, jeg har gjort forkert. Serveren den er rimelig meget fuld lige nu, ikke også? Men vi skal have tømt den. Det går ikke. Vi skal have tømt den. Kom her! Kom her! Kom her! Kom her! Du kan ikke godt slippe! Bup! Der er en bum! Vi ses! Bye! Oh yes! Altså, der kan jeg godt mærke, at jeg er super glad for Robux igen. Jeg bruger dem sådan uforsvarligt. Nej, selvfølgelig gør jeg det ikke det, man. Hvis der er nogen, der spørger Robux, så er det mig frem for alle mulige andre, som ved jeg ikke. Ikke har så mange af jer, så. Der er en, der hopper ud over. Nej, jeg kan ikke. Det her, det kan jeg ikke være med til. Det her, det er... Prøv at se, de flygter. De decideret flygter. Nå, nej. Hvorfor er de flygter? Hvad er de flygter fra? Altså, der er ikke noget at flygte fra, jo. Okay, dem der er... Se. Hvis vi nu taser dig, ikke også? Ja, lige en bump. Ja. Hvis du... Det manglede bare, ikke også? Endnu en bum. Ja, vi ses. Tullo. Hvad sagde jeg? Nej. Nej. Det bliver så vanvittigt godt, når det er, at vi først når starten igen. Når det her, det resetter, ikke også? Det bliver så godt. Kan du lige tase, ikke også? Nej, du skal ikke nogen steder, ikke også? Det der, det var en bum, der røg over. Nej, du skal ikke nogen steder. Du skal bare blive liggende. og smage dem på. Hvad, man? Du, hvor er du? Kom, Mathias, du skal ikke. Du skal bare ned, okay? Dø med dig, Mathias. Bare dø med dig. Nej. Jeg er lidt overrasket. Nu har jeg lige prøvet at tjekke. Der er ikke folk, der skriver i chatten. Så du er bare nogen, der ikke skriver i chatten generelt, måske? Altså, hvis det var mig, så ville jeg være vildt frustreret og bare totalt rage quit i chatten, ikke også? Vi skal selvfølgelig ikke drille dem så meget, at de begynder at rage quit. Eller... Det er jo lidt det, der er formålet, ikke også? Serveren skal være tom. Men hvis jeg skal være ærlig, ikke også? Jeg er en lille smule ked af det, at der skal være den her type... dem, der er Robux, det er dem, der kommer til at styre alle andre i et spil, ikke også? Jeg kan ikke lide det, men hvorfor gør jeg det så? Det er sjovt, okay? Kun sjovt for mig. Yeah. Det er dog ikke sjovt for dem, der er inde på serveren. Så jeg tænker, de må gerne komme igennem nu, ikke også? Selvfølgelig må de det. Kom, der er 15 sekunder tilbage. Hvis I kan gøre det, så må I gerne komme igennem. De er faktisk stuck lige her. Vi tager lige den her. Bum. Klarer det. Woo! Vi klarer det. Tillykke med det, man. 500 Robux, så kan man få et teleport pass, som gør, at man kan komme alle steder hen. Ja, ses. nej, men ikke gør, som man kommer alle steder hen, men som kan gøre, at man når derhen, hvor man nåede til, ikke også? Hvilket, det er super nice. Når det er folk, de begynder sådan virkelig bare at vente, ikke også? Så er det der, at vi skal til at destruere dem. Eller, destruere dem. Så er det der, vi skal til at nakke dem, ikke også? Når de ikke, ja, ligesom her. Ja, jeg smider lige en bump. Der er ikke nogen, der smider en bump. Nej, det er der i hvert fald ikke der. Altså, det er det der, man skal gøre. Man skal destruere dem. Når der er mange, og når de står og venter. Når de står og venter, det er det bedste øjeblik. Okay, slap af, der er en, der har brede ben der, mand. Du hænger ikke engang sammen, bror. Hvorfor hænger personen ikke sammen? Smid lige en bump der. Bare lige, ja, hvis der er nogen, der er uopmærksomme, så bliver de i hvert fald nakket af bumpen. Der er altid nogen, der er uopmærksomme. Altid. Der er nogen, der valgte den rigtige vej. Nej, I skal jo ikke gå hen til bomben, der vil eksplodere jo. Jeg er faktisk lidt bange for, at det her, det er så meget ravage, at der kommer en admin ind og siger, Torden. Ikke flere bomber. Du ødelægger playercounten i vores spil. Du skal stoppe nu. Boy. Men det er kun de uopmærksomme, jeg nakker den her gang. Jeg kommer ikke til at nakke dem, der ikke er uopmærksomme. Jeg nakker dem, der ikke ser sig for. I klarede det alle sammen, man. Super flot klaret. Vi sætter kun én bombe per gang, og så er det fair for alle. Så er det ikke total massakre. Så er det kun sådan en lille bombe. En lille bombe, der eksploderer. Vent, kan vi få den her person? Den her person har et ben, man. Hvordan overlevede du den med bombe? Altså, jeg ved ikke, hvor mange jeg har sabet her. Men så er der en sabet en del. Nu må vi se, om de... Ja, de flyttede sig ikke. Okay. Vent, er det der superhelten, vi alle har brug for? Eller er det en, der kommer til at dø til en bombe lige om lidt? Vi må se. Nej, han døde, men det var ikke til bomben. Mathias, du skal væk derfra. Du skal væk derfra. Ja, der kommer en bump. Kan vide, hvis vi nu smider bomben ind, ikke også? Kan vide, om den så går den rigtige vej hver gang? Det tror jeg måske faktisk godt, den kan. Hvis prøver jeg igen. De skyder den igennem. Skyder bum. Nej. Og spørgsmålet er, om det er den der døren. Nej, det er det ikke. Der er en, der mistede benet. Nej, du mistede benet. Jeg håber, det er okay. Jeg håber seriøst, det er okay. Altså, jeg gider ikke irritere dem, der er i starten. De er jo ikke sjovere at irritere. Eller, er de? Der er nogen, der er døde. Hvis jeg skal være ærlig også. Jeg tror, den her server, den er fed nok.
Lad os prøve at smutte ind på en ny server, I tager flere. Jeg smuttede ind på en ny server, og de er nærmest lige startet, hvilket er super nice, ikke også? Åh, de viser mig endda vejen. Det var pænt af jer. Nu er jeg ikke dø, okay? Har I ikke set en bombe før, eller hvad? I skal væk fra den magnesio. Hvad koster at dræbe alle? 200 Robux. Jeg har ikke rigtig lyst til at dræbe alle mere, vel? Nu har vi dræbt alle mega mange gange. Eller... kun én gang. Og vi har lige kommet til at dræbe os selv med en bombe. Her, det tror jeg nok lige, jeg gjorde med en. Okay, så der er nogen, der er så langt derfra, ikke også? Men jeg tænker, hvis nu lige prøver at dræbe alle, ikke også? Man kan skip til enden. Hvad koster det i Robux? Altså 200 Robux? Ja, lad os lige prøve at se. Så dræber lige alle. Så skip til enden, det koster 300 Robux. Det kommer ikke til at ske, jo. Eller, det er jo faktisk super meget billigere, end at gøre alt muligt andet. Men det er ikke lige så sjovt. Der er en, der er Speedy Gonzales her. Bare vent på de dør, I klar? Vi kommer til at dræbe dem. Fordi de skal ikke være så Speedy Gonzales. Det var perfekt kastet bombe, det der, man. Var det ikke? Nej, så valgte jeg den forkerte. Ej, rip, så dem, der var foran, de er foran igen, man. Du har ellers mening, at vi skulle have været foran. Ja, det kommer så ikke til at ske, jo. Ham der, han viser os vejen. Ham der, han er en decideret legende, jo, man. Oh yeah, nu skal bare sådan følge med i trop, fordi kommer vi bagud nu? Døde han lige? Ej, det gør han ikke. Kommer vi bagud nu, ikke også? Hallo? Er vi her forrest, eller er vi her bagved? Vi må være dem der, ikke også? Der er nogen, der er døde. Tak for at vise mig vejen, du. Vi ses, rej. Det var godt at kende dig med. Bare se dem spjæt som en eller anden fisk ud af vandet, men der er ikke nogen bedre følelse. Vi placerer bare lige en meget diskret bombe lige der. Det er altid sjovt, når håret det flyver af først, ikke også? De står helt oprejst, så flyver håret af, og så er de væk. Der er 2 minutter tilbage, og vi skal nå hele vejen derned. Så jeg tænker, samlet hold on. Nu dræber jeg ikke flere. Lad os se, hvor lang tid det holder. Og nu prøver vi at komme ned til den anden ende. Ja, det er den forkerte vej, ikke også? Men nej, samlet hold on. Jeg tænker faktisk, vi gør så revealer i 10 sekunder. Fordi så hjælper jeg dem resterende vej. Jeg kan ikke se en dyt. Altså den her, det var den der. Så hjælper jeg dem resterende ned, ikke også? Kom nu, køb det nu, man. Så det er den der, den der, den der. Okay, jeg har det. Så gør vi det, at ved den sidste, der går vi nemlig igennem sådan, eller lader som om vi går igennem her, ikke også? Så er det. I vil have taget sig alle sammen, man. Vi ses, Tullo. Godt at se jer. Nej, jeg kunne ikke lade være. Hvad? Kun den ene døde? Okay, ved jeg. Du er reddet nu, ikke også? Kom, den er vej. Kom, den er vej. Det er den her, der er den rigtige, ikke også? Woohoo, kan du se det? Eller er du? Lige for en slutning. Det tror jeg næppe. Farvel. Det var godt at kende dig, ikke også? Det der, det var brutalt. Torten, du skal stoppe. Det der, det var decideret for brutalt, okay? Det der var ikke fair. Det der var på grænsen. Til at være ikke i orden. Jeg ved ikke, hvad jeg skal, okay? Oh boy, hvis vi nu prøver at hjælpe de resterende, ikke også? Hallo, kan I se mig? Jeg går igennem alle dørene. Vi har 20 sekunder til det. Come on. Vi kan mindst redde nogen, ikke også? Kom, den her vej. Vi kan redde de her to. Vi kan nå at redde de her to. Nu skal I godt nok følge med. Som en anden gazelle på savannen. Kom nu, man. Det skal være Speedy Gonzales nu, ellers så når du det ikke. 4, 8, 7, 6. Kom nu. Du kan gøre det. Kom nu. Det er den her dør. Det er den dør, man. Nej, du nåede det ikke. Nej. Han skulle have nået det, man. Så selv når jeg prøver, ikke også, så fungerer det ikke så vanvittigt. Men hey, kudukudinder, det var det for den her gang af Pikador. Hvis I synes, dagens episode var en lille smule morsom, så smid videoen et like. Abonner her på kanalen, hvis I har set med indtil nu. Og samtidig med, hvis I har set med indtil nu, ikke også, skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeg skulle dør. Ja, så ved jeg det. Og ses bare næste gang.